Jeg sidder faktisk her i bilen lidt for mig selv på sådan et øde sted for lige at sidde sammen med mine tanker. I dag bliver jeg stoppet i byen af en person, som tager mig på maven og bare sådan nusser den lidt. Og så spørger hun, er du gravid? Og så siger jeg, nej, jeg er bare en smule småtyk. Men det ramte mig faktisk rigtig, rigtig hårdt, og det plejer det ikke at gøre, men det gjorde det i dag. Og det gjorde det, fordi hun er en person, som på en eller anden måde er disabled. Det vil sige, jeg ved, hun kommer fra et bosted, for det fortalte hun spurgte om vej til noget bus, og om vi vidste, om den kørte ud til det. Men også fordi hun er det mest autentiske menneske, man så kan møde. Hun siger jo tingene lige ud, for der er ikke noget filter. Og det er ikke nogen undskyldning for hende, det er bare en forklaring. Men hvorfor er det så, det rammer mig så hårdt? Se, der er jo ikke nogen mennesker, der ved, hvad jeg kommer af. Men det gik op for mig, at andre kan have et syn på, hvordan mit hylster er. Og på en eller anden måde have en holdning til det. Og jeg ved godt, det handler jo ikke om mig, det handler om dem. Men reelt så ved de faktisk ikke, hvad det er, jeg går og slås med. Og jeg kunne godt tænke mig nogle andre derude, der har oplevet det samme. Altså blive påvirket af noget, som rammer rigtig, rigtig hårdt, fordi de kan mærke, at det menneske, der står over for dem, egentlig ikke rigtig kan gøre for det. Men på en eller anden måde spejler noget i ens liv, som man har brug for at tænke lidt over. Jeg tror egentlig, jeg har brug for at snakke med nogle mennesker, der har prøvet det samme som mig. Som egentlig også tænker lidt over, hvor er det min vægt, den kommer af. Jeg er kommet igennem en overgangsalder, men jeg ved også, at der ligger rigtig, rigtig mange andre ting bag, som måske ikke lige noget med overgangsalderen at gøre, men derfor påvirker det mig alligevel. Og I får mig faktisk så råt for usødet, fordi den mascara, jeg havde på, og det der, sådan jeg lige havde rundt om øjnene der, det er bare triller lidt væk af nogle tårer. Så sidder der nogen ude, der har oplevet det samme som mig, eller måske har lyst til at dele sine tanker. Så er jeg faktisk lidt lydhør.